når jeg er hjemme med mine forældre, så har jeg selvfølgelig ikke det her tøj på, fordi det kan vi ikke have, det griser sig. Så er mine tøj på, der har besøgt set mine forældre. Sådan det. Men altså, jeg er på arbejde og har kufferen fuld med penge. Nå, men nu tror jeg, jeg går videre. Jeg tror. Jeg er sheriff i den her by her. Det kan vi bare. Sheriff. Sheriff, dog. Pow, dog. Pow, pow. Sådan, sheriff. Nå, nej. Vi spiller bare lidt teaterstykke heroppe på, hvor scene vi er. Sådan er det, når vi er i skole. Så skal vi spille et skuespil. Og det er også rigtig godt med lidt skuespil, mine damer og herrer. Så, det var lige lidt om cowboy. Man kan spille mange forskellige ting, når man spiller cowboy.
kan spille gangster. Man kan spille alt muligt. Man kan også spille en farlig ond mand med hat over hovedet her. Kan I huske det den gang? Så fik jeg endelig fanget ham. Han var lidt barsk. Ja, vi putter ham ned i soppegrøden, og så steger vi ham 20 grader. Ja, måske lidt mere. Så når man spiller skuespil, skal man spille mange ting. Så hun er han død. Ja, vi hørte, at man har fundet ham over i laden. Der er sket mange ting med ham. Ja. Det er mange år siden, det er sket, men det er sørgeligt og trist faktisk alligevel. Men man livet går jo videre, sådan når man mister en. Yeah. Nogen siger, at han ligner meget på en prik, og det kan godt også passe, fordi I er så lidt i familien, kan man godt sige. Så jeg kender godt René, men det er det, man nogle gange så er nogen, der ligner lidt. Nogen, som man kender. Men sådan er det. Men det skal vi ikke diskutere ud af. Vi spiller teaterstykke, så vil jeg gerne have, at vi deler op i nogle små grupper, hvor vi laver lidt forskellige teaterstykker. Det kunne være ret sandt at spille nogle forskellige roller, hvor man kunne spille det sådan mere personligt. Så det synes jeg, vi skal dele lidt op i nogle små roller, hvor vi så spiller det fantastisk. Ja. Så vi sidder nu og lægger ud i nogle små grupper, og så spiller vi lidt teaterstykke heroppe. Og det glæder jeg mig godt nok til at se. Så jeg tror, jeg går ned bagved. Jeg går lige ned bagved. Man kan være en sej viking. Så mod at slås dem. Jeg vil lige vise nogle eksperimenter, før vi starter. Man kan være en viking med en sej skjold og ud at slås. Man kan også være en pirat, som må finde en skatkiste. Der kan være rigtig mange guld i, mange penge i. Der kan være mange forskellige ting, som man kan. Der kan være piratmønter. Store og fantastiske piratmønter. Så der kan være rigtig mange ting. Hele hans formue er gået tilbage til byen, så der er ikke ret mange penge, så det er tomt på kistebunden. Man kunne jo godt have foræret lidt rundt omkring, men sådan det. Og det var en lille nær i en, som ikke rigtig har helt behov for alle de penge. Jeg tror, hun laver en tur, men jeg går så over, men jeg skulle bare tage en tur derud af. Kampere og overleve naturen og hygge sig og lave mad, og det glæder jeg mig godt nok til. Så se. Kajak ud og plukker i det her regnevejr. Ud og skyde. Vigen er jeg. Super vigen. Ja. Klar til at slås af. Ej, jeg leger bare. Jeg leger bare, jeg er en vigen og klar til at slås. Nu vil jeg ud og se, om jeg kan få nogen, der skal have nogen. Nu er jeg blevet fanget. Gider ikke. Jeg kan ikke komme fri. Kan ikke komme fri. Thank you.
Nå, så må jeg heller komme ud og få noget morgenmad. Ja, vi er jo på tur sammen med skolen her på lejretur, hvor vi sover. Og hvad vores telt er med, så har vi det sammen, så skal vi hjem. Vi har fik en dejlig aftensmad, så det var jeg jo rigtig glad for at få noget fantastisk at spise. God mad, vil jeg godt nok sige. Ja. Nå, men jeg tror, jeg vil videre. Og på se, hvad de andre laver. Men vi skal pakke sammen, og så skal vi videre. Ja, og nu har vi så, inden vi skal videre, så har vi lige en sovleje, vi skal lege. Og jeg skal være konge, og så skal jeg have kongeting på. Og ellers så skal jeg ud og finde en kongeting. Ja. Vi skal lege lidt forskelligt. Vi skal lege lidt vikingen og ud og slås lidt og ud og finde nogle kongelige ting. Så det bliver jo spændende at se, hvad det er for noget. Men jeg skal starte herinde. Jeg skal lige have min kongekrone på, og så jeg skal lige have min kongekrone på, og så bagefter skal jeg lige have mine andre ting på. Ja, så er vi vist til at være til lege. Som konge har man sin stav, kongestav. Så har man med sit fantastisk kongeskuldtallerken. Det er ikke rigtigt, men det er dem, hvor man kan have fine ting stående på. Hvad så fed lys du? Så mange er bare et kongeslot. Men det kan være, at det dukker op med et fedt kongeslot. Og nu kan vi lege rigtig uhyggelige. Uhyggelige ting. Når man har sin kongestav, så er man ikke bange for noget som helst. Rigtig uhyggelige. Ja, det ser også fint ud derinde. Det ser også bare helt godt ud. Ja. Men hov, hvad er det der over hjørnet? Jeg tror, det er en stor edderkop. Hvor ulækkert. En stor edderkop. Vi må hellere som konge få befalet og få den væk. Få den helt væk. Ja, sådan skal det gøre. Nu tror jeg, den løber sin vej. Jeg tror, jeg vil ud og finde de andre, hvor de så gemmer sig henne. Hvem kastede lavkage i hovedet? Jeg skulle lige til at spise den, når vi holder fødselsdag. Hvem kastede den lavkage lige i hovedet på mig? Bare, svar mig. Der er selvfølgelig ikke nogen, der gør det. Nej. Nej, nu gider jeg ikke mere. Nu gider jeg simpelthen ikke mere. Jeg synes, der ligger lavkage overalt. Nu tror jeg går ind og får nogle andre sko på. Ja. Ej, altså. Skidetærende. Jeg synes, der ligger lavkage overalt. Ja, så tror jeg, vil cykle en lille tur. Måske over i skoven. Det kunne være helt dejligt. Det var godt nok dejligt. Og så være i skole. Selvom de kaster lavkage efter mig. Nu har jeg fået nogle andre sko på. Så det er jo også hyggeligt med det. Nu må jeg hellere komme videre. Ja, fantastisk. Nu er jeg sandt, og ned har jeg efterladt. Det er fast, og ned har jeg efterladt kufferten. Jeg tror, der er rigtig mange penge i den her. Så det bliver spændende. Ja, hold op. Der er rigtig mange penge. Det har René ikke fortalt, hvor den er henne. Men nu tror jeg, at der er ved.